Hej, jeg hedder Henning G. Jensen, og der er sikkert nogen af jer, der tænker, det ved vi da godt. Jeg er Aalborgs borgmester. Det har jeg været i mange år. Jeg har også været rådmand for det sociale område og byrådsmedlem siden min pure ungdom. Oprindeligt var jeg lærer på Tårnhøjskolen i Aalborg Øst, og jeg har fået en hel del livserfaring og politisk erfaring, som gør, at jeg synes, at det hold, som jeg leder, det hedder Aalborg Byråd, den kommune, som jeg er første mand i, det hedder Aalborg. Jeg synes, vi bevæger os på den rigtige måde ud over stepperne, at der er mange ting, der lykkes. Vi får skabt nye uddannelsesinstitutioner, vi får skabt nye arbejdspladser, der opstår Nordkraft. Vi har en kommune, der er samlet omkring Limfjorden, og rigtig mange udtrykker glæde ved at være borger i Aalborg. Der er selvfølgelig også ting, vi kan gøre bedre. Det vil vi arbejde på. Så altså, jeg stiller mig til rådighed for at være førstemand i byen. Jeg vil lytte til folk, snakke med folk, og jeg vil først og fremmest kæmpe hver dag for Aalborg og indbyggerne.